Hej, Lars Jensen, Kemi C, modul 4, fund 3. Vi skal snakke lidt om nogle begreber for kemi, herunder polare og upolare kovalente bindinger, elektronegativitet og noget navngivning af molekyler. Molekyler de er jo sammensat af to eller flere atomer i kemiske forbindelser eller bindinger. Og et molekyle består i kovalente bindinger af to ikke-metalatomer, som kan være ens eller forskellige. Hvis de er ens, som f.eks. to hydrogenatomer, får de betegnelsen dihydrogen. Hvis der er tale om to forskellige atomer, så får molekylet endelsen id, f.eks. i CO2, carbondioxid. Navngivningen foregår efter et skema, så det er altså ikke lige meget, hvad for et atom, der benævnes først. Elektronegativitet afgør et atoms evne til at tiltrække elektroner, forkortelsen DEN. I en tabel der kan man så slå de forskellige atomer op og beregne EN for en kemisk forbindelse. Vi har nogle eksempler lidt længere nede på siden, hvor der for eksempel er to kloratomer, som har hver 7 elektroner i deres yderste skal. Så resultatet af bindingen mellem de her to kloratomer til et diklormolekyle, det vil være, at de får et fælles elektronpar. Elektronegativitetsforskellen vil så være 3,0 minus 3,0, altså lige 0. Så her er der tale om ren kovalent upolær forbindelse, som ses på tegningen her nedenfor i eksempel 1. Den har vi der. Så går vi ned til den næste forbindelse her, som jo er, som man kan se, er stærkt polær, eller i hvert fald i nogen grad. Fordi det negative kloratom, det trækker elektronerne fra hydrogenatomet over mod sig, det vil sige over mod kloratomet. Det her hydrogenklorid molekyle, der som sagt den stærkere elektronnegative kloratom, der trækker så elektronerne fra den noget elektronegativitet svagere hydrogenatom. Så kloratomet bliver negativt ladet, og hydrogenatomet positivt ladet, og dermed har man så en polær kovalent binding. Så har vi et tredje eksempel. I et natriumatom og et kloratom, der har vi jo en forholdsvis stor elektronegativitetsforskel mellem det her natrium og kloratomet, som er større end 2,0. Og når værdien er det, så bliver det så en ionforbindelse, som så igen danner et iongitter. Så har vi nogle flere eksempler hernede. Der har vi CO2, det vil sige et C-atom og to O-atomer, der bliver bundet i den her carbondioxid forbindelse. Atomerne de er som udgangspunkt polære, men da man ser den her symmetriske dobbeltbinding, så vil det faktisk bevirke, at molekylet, der kommer ud af bindingen, rent faktisk er en upolær kovalent binding. På det andet billede, der har vi et nitrogenatom her, 3 hydrogenatomer, som en indbyrdes er polære, og der er også, når de indgår i en binding, bliver en polær kovalent binding. Det var det for denne gang. Tak.